kommet til Karup Hede. Her er balladen om en lille mand, der blev et fænomen i hele Midtjylland. En Cecil Rygende sexet sensationsjournalist, ude efter magten som en anden aktivist. Jeg sad uden for brusen med min gun og så drengedrømme med en liverdreng i kæften, da jeg hørte Olsens stemme. Jeg har aldrig hørt om steder, hvor man sådan går og bærer på så mange fejl politiske rævekager. Jeg så ham gennem min rude i et telefonisk kald. Redaktionen lå placeret i den gamle slagterhal. Se, der står han under uret med et smørret smil, vedholdende vågne som et krydsermissil, med kuglepind i hånden i en byrådssal, og opsmøget ærmer i en super total. Er du gal? I en omnibusavis blev Olsen svøbt i frityret af det sjak, som Olsen kaldte for det magthavende styre. Han citerer, hvad han hører i hver en støvet krog. Han tager billeder, der gør os fjollet og syner mindre klog. Nej, vi lokale penge, jeg er altså ikke sovn, og det bliver nat. Og 6.000 i et oplag, det er altså noget en slat. Og månen over Karup Bio kiggede der ned på nogle modstandsfolk, der knoklede i en hjørnelejlighed. Man ville kunne Olsen med en modavis, men ingen skulle rende om hjørner med en opkomming Victor Pris. En dag gik jeg så ind på redaktionen og sagde, du der, det her er sådan et beatjob, jeg gerne vil have. Stævning eller kaos stod der på en blok på bordet, og det eneste du ikke kan tage mig på, ja det er fandme ordet. Han nullede ved notater og kælede kafferinge, når jeg endnu en kuglepind, han snart skulle svinge. Versaler i rubrikken og close-up af dit fjes. Velkommen til hovedsædet af min tabloidavis. Her nøgne piger på side 6 fra Bryde til Håbenrå. Og nej, vi kan ikke alle være venner her på bredden af Karup. Nej, man kunne ikke købe kartofler i vores lille by, uden at Olsen skulle skrive et notits som det. Men dig har det flippert, og mine amiga-kunder var dog lige så heldig som Speedway og Målberg. Jeg tænkte at lægge mikrofoner ind i vores byrådsal, men snyd og bedrag kunne altså ikke sådan lige komme på tale. Olsen var til pustespil og rubrikker, der skulle lægges, til kilder, der skulle drikkes, og nødder, der skulle flækkes. I et frøperspektiv i diagonale vinkler, men hans fremtid så en valgsynet spinkler og spinkler. Selv de kongelige seneste ømiskapader og fartbølgerne, der hervede i de skrækslagne gader, jo dem måtte Olsen ubenhørligt skrive om. Men snart skulle Olsens annoncepengekasse vise sig tom. Selv en skoledreng kunne sige de høj over høj. Han gav kommunen skylden for et selvmordsforsøg. Det hele endte med en kommunal eksklusion for mænd med formidabel inside-information. I forsøger at knægte min ytringsfrihed. I vil lukke munden på demokratiet herinde på heden. Men Olsen han var kold, sagde sådan er det gen. Boykot i endeligheden, Citizen Kane. Ombudsmand, han fanger jer alle en skønne dag, og det blev som en hundehårfil, der løse kamikaze.
til journalist. Han sagde skide med Olsen, ham kan ingen regne med. Men til syn i dansk presse fik forleden sjæle fred. Ja, hans sygekassebriller, de er isnet så stygt. Og ustraffet blev han ikke med den avis, han fik trykt. Nej, der er ikke længere Heli Olsens evige cigaret, men fra lymterne med megafonen lød et sidste skrat. Den sjæl, der kæmpede for den